Jeg hedder Vinnie Rasmussen og er underviser på PAC-kurserne. Jeg er fysioterapeut og PAC practitioner, det vil sige, at jeg har en efteruddannelse i kognitiv adfærdsterapi, og det vil være mig, du møder på kurserne. PAC er kognitiv adfærdsterapi, også kaldet ACT, og det, der ligger i det er, hvordan vi får både vores følelser, vores tanker og de fysiske fornemmelser, vi har fra kroppen, vores sansapparat, til at være en fælles del af det menneske, vi er, og den måde, vi håndterer livet på. Og så med PAC-kurser, så arbejder vi med, hvordan vi kan skrue op for livet, og går til det super konkret. Det er lige til højrebenet at gå i gang, når man har været på de her kurser. Så PAC er både det psykologiske perspektiv, og nu også det fysioterapeutiske perspektiv, der smelter sammen, og på den måde jo giver god mening, da vi er mennesker bestående af både tanker og følelser og en krop. Jeg har udviklet PAC-kurserne, fordi jeg oplever, at rigtig mange mennesker har smerter, stresssymptomer, og om ikke andet, så i hvert fald ofte føler sig super presset i en helt almindelig hverdag. Og det er da drønærgerligt, når at det faktisk er muligt at forebygge, og hvis allerede det er der, jamen, så er det faktisk også muligt at reducere det.